Vi kender nok alle sammen nogen, der mener, at den danske folkekirke er kedelig. Eller så tænker vi det selv. Og når vi siger noget er kedeligt, jamen så siger vi, at det vedrører ikke mig, jeg føler ikke nogen tilknytning til det. Det er en af folkekirkens rigtig store udfordringer i dag, og spørgsmålet bliver, hvordan får vi folkekirken til at vedrøre medlemmerne? Nogle af de her spørgsmål, som kirken stiller sig selv, det er også nogle af de samme spørgsmål, som virksomhederne stiller sig selv. Hvordan får vi kommunikeret vores budskab ud? Og hvordan skaber vi en tilknytning mellem forbruger, produkt og virksomhed? Og rigtig mange af de her virksomheder, de har også svaret på spørgsmålene. Vi skal nemlig lave et tankeeksperiment. Hvilke muligheder vil den danske folkekirke have, hvis den så sig selv som en moderne virksomhed? Og vil den kunne blive en konkurrencedygtig virksomhed eller kirke på det religiøse marked? Den danske folkekirke er jo en gammel institution. Den har eksisteret over 1000 år og været en dominerende trossamfund i Danmark. Men i tidens løb der er der altså kommet flere og flere religioner ind i Danmark. Og vi møder altså hver dag både buddhister, hinduister, muslimer, Jehovas vidner eller nogen fra Scientology. Hvad betyder det for kirken? Jamen det betyder, at folkekirken har ikke længere monopolstatus på det religiøse marked. Den har fået konkurrence, og den skal til at finde ud af at finde nogle andre måder at tiltrække sine kunder på. Nøjagtigt på samme måde som Lego jo skal tiltrække sine kunder og konkurrere med andre legetøjsvirksomheder. Men hvad vil Lego gøre, hvis de fandt ud af, at deres produkt kedede deres kunder? Jamen det første Lego ville gøre, det var, at de ville lave en markedsanalyse. De vil kigge på deres brand, skal vi revurdere vores brand, og de vil stille skarpt på kundetilfredsheden. Kunne kirken lære noget af det? Altså, vi har allerede set eksempler på, at kirker kunne lære noget af det. Den katolske kirke har nemlig taget det første skridt, da den indgik et samarbejde med Apple. Apple og den katolske kirke indgik det samarbejde, at Apple har udviklet en iPhone-app, de kalder iConfession. Den her app, den gør altså katolske ejere af en iPhone i stand til at skrifte hvor som helst, når som helst. Et moderne svar på det gamle skriftemål. Det er vældig smart. Men man behøver selvfølgelig ikke at indgå et samarbejde med Apple for at være en moderne kirke og konkurrencedygtig i det 21. århundrede. Men så kommer spørgsmålet. Hvad kan folkekirken så lære, hvis vi ikke bare skal indgå et samarbejde med Apple? Jamen lad os tage nogle konkrete eksempler. Typisk, når virksomheder de skal kommunikere deres budskab ud, så gør de det gennem brands eller logoer. Nogle af de rigtig succesfulde logoer, som McDonald's eller Coca-Cola, jamen det er sådan nogle, vi alle sammen kender. Når vi ser den gyldne måge, så ved vi straks, at det er McDonald's. Hvad kunne man lære ved det ved kirken? Jamen altså, kirken har jo også i og for sig et logo, korset. Og her har vi allerede en fordel inden for folkekirken, fordi vi kender alle sammen korset. Det er ikke en hvilken som helst bygning, vi ser. Hvis der er et kryds ovenpå, så ved vi godt, det er en kirke, vi har talt om. Og vi har endnu en fordel i folkekirken. Vi har simpelthen fået lov til at få vores brand i passet. Allerførste side, der har vi et billede af Jesus. Overvej, hvis Coca-Cola kunne få deres brand på side 2. Det er nogle lidt andre forhold at arbejde under. Men på den nationale plan er korset måske ikke så relevant og siger os ikke så meget. Men hvem siger, at vi ikke kan have et logo på sogneniveau? Hvorfor kan hvert sogn ikke have deres eget logo? Et logo, der siger noget om, hvem de er, og som lokalmenigheden kan nikke genkendende til. Der er allerede eksempler på kirker, der har gjort det. Den får den her genkendelsesfølelse, og lokalmenigheden føler, det er vores kirke, vi har med at gøre her. Det var et eksempel på branding eller logo. Et andet eksempel kunne være, at man begyndte at arbejde med samarbejdspartnere. Hvem siger, at det er præsten, der skal sprede det glade budskab? Kunne det ikke lige så godt være den lokale juletræsforhandler? Tag eksempelvis SAS. De laver nemlig en helt målrettet kommunikation. De bruger både Uffe Ellemann og de bruger Tina Dickow til at sige det samme budskab, men til to forskellige målgrupper. Kunne man gøre det samme inden for folkekirken, som jo har et kæmpe kommunikationsproblem,
fordi den skal kommunikere til alle, hele Danmark. Det var et andet eksempel på, hvad man kunne gøre. Den sidste ting, som jeg vil fremføre her, som Folkekirken måske kunne lære noget af, det er det der med at stille skarp på kundetilfredsheden. Hvor mange gange har vi ikke oplevet at skulle udfylde et spørgeskema, fordi der er en virksomhed, der gerne vil optimere deres kundetilfredshed. Her i sidste uge, der var jeg i Bauhaus, og da jeg var færdig med at handle ind og havde samlet min vare på vej mod udgangen, jamen, så var der en række med computere, hvor at man kunne gå hen og udfylde et spørgeskema omkring ens kundetilfredshed. Kunne kirken lære noget af det? Måske computere, der vil vi måske lige tabe nogen, men hvem siger, at præsten, når han eller hun alligevel er ude ved enken efter begravelsen, eller snakker med konfirmanderne efter den store dag, ikke lige kan stikke en finger i jorden og sige, hvordan var det egentlig, og evaluere på det og tage det med hjem? Eller kunne man måske sende spørgeskemaer ud til sognet, spørge, hvad de synes om det? Synes I, det er kedeligt? Hvad kan vi så gøre for at få det til at vedrøre jer? Den danske folkekirke er ikke en virksomhed. Den er så meget mere. Men ved at bruge nogle af de her metoder fra virksomhedsverdenen, kan den måske komme langt. Ved at stille de her spørgsmål, kan vi måske kommunikere vores budskab ud igennem samarbejdspartner eller et brand eller logo? Kan vi skabe en tilknytning mellem vores medlemmer og kirker ved at gå i dialog med dem? Jamen så kan den måske blive en konkurrencedygtig kirke i det 21. århundrede. Og det er kun tre eksempler på, hvordan man kan gøre det. Men i det her tankeeksperiment, der er der altså kun fantasien til at sætte grænser.